And now he's jumping. He's leaving now. Come on, Felix. Felix Baumgarten taking out his feet. And he's just about to jump. Felix. And he's jumping now. Come on. He was not pleased. Now he's about to jump. He's going out now. Yes. Out with you. So we can check your shoe. Well, your shoe's okay, Felix. I say again, item 31, your chute integrity is checked. Your parachutes are not deployed. Item 32, verify cutaway knife handle strap is attached and knife is in position. Say roger if it's so. Okay, chest pack faceplate heat is on. Make certain that's is on and you got to rip it. Come on! Okay, here we go. Item 34. Disconnect chest pack umbilical. 3, 2, 1, jump! Get out. Oh, come on, get out. Okay, do you read me, Felix? On the communications? Mom, I don't want to. Felix, give me a short count. Okay. Stow umbilical. Disconnect both oxygen supply hoses. Come on, Felix. Give me a thumbs up if they're disconnected. I don't, they're still connected. Felix, disconnect the oxygen hose. Atta boy. Alright, stand up on the exterior step. He's jumping out now. Release the helmet tie-down strap. And our guardian angel will take care of you. Så trykker jeg på knappen. Felix, come on. And now he's gonna jump. There he goes. There he goes. Bravo. And that's Felix. You just see him fall down. Det er jo altid. Det er infrared camera. He's a little star. I'm going home now. Lige lidt, så kommer han igennem. Det bliver lidt. Så er det 700 miles. Så går han igennem. 729. Det er svært at se. Ja, så går det ikke meget, men det er svært at se. Men så der ud, nu forsvandt billedet til os. Ja. Det trykker jeg lidt, nu kommer han igen. Ui, det er salto. Salto. Det ligner ikke noget, der er under fuld kontrol. Det kan godt lide.
startede med, at du bare ville tænke. Det var lige præcis det. Hey, startede med, at du bare ville tænke. Jeg tror, han fik rettet den op der. Okay. Bravo! Det var efterbogen. Se, hvor varmt det bliver på. Jeg ved, han gør et nyt forsøg på at nå op i spil, fordi det her, det kostede ham en kæmpe del time. High speed drop. And now you can see from the little dot, there's the applause. Bravo! His family, and left. Det tror jeg er overstået. Det er det for længst. Forward head first. Men han var over 1000 km, så vi på skærmen. Ja, jeg havde altid troet, at lydmuren startede ved 1000 km i timen, men det gør den så ikke? Nej, altså det kan man ikke sige så firkantet. Simpelthen, ja igen, fordi det kommer ind på hvor du befinder dig, i hvilket luftlag du befinder dig. Okay, så han skulle altså væsentligt over de 1100. Han skulle op mellem 1110 og 1125 km i timen. Ja. Og det var vi der langt, og der kom også en lille, der nåede de at komme i noget, et eller andet. Så. Jeg nåede ikke at se, hvad det var. Jeg kunne bare se hans nedtælling af hans ildforsyning. Det er som om, han svømmer. Det man kan se det. Han ligger sådan her. I luften. Go ahead, det er mig rent på taget, når de falder frit fald. Ja. De skulle næsten have plantet en kæmpe rapport. Ellers så ligger de op sådan her. Ja, jeg skulle lige have plantet en kæmpe rapport. Bare for sådan, du har faldet af. Hvis de har sat det i hans sæt. Men de sætter sådan kæmpe rapport. You almost can't see Felix Baumgartner. Han skulle have taget faldskærmen op i luften. You can see him. Og det er også hans hovedskærm, den længere ikke har set. Hans visir, det gled ikke op. Det dublede. Betyder det, at der har været en utæthed? Eller hvad skulle det være? Temperaturforskel, eller hvad det ved jeg. Altså visir eller hjelm er på 30 siden til udfordringen. Altså det der designet til at skulle duble væk under ekstreme temperaturvekslinger. Så det er nok nærmere end en teknisk fejl. Jeg tror ikke, der er sluppet luft ind. Det vil ikke være lige. That's his mother. Det bliver rigtig interessant, at vide, hvilken højde han hænger i der, for jeg tror, han hænger ret højt. Han er ikke nede i de 1500 meter, som var rigtig højt. Og der er det så, at det er meget lidt tilbage. Jo, men han skulle have til cirka 10 minutter, men umiddelbart tror jeg ikke. Jeg bare ikke turde lave den der hurtigt, så det er oppe. Jeg ved. Jeg har også godt lavet et cutaway, lavet frit fald igen. Jeg kom hurtigt ned. Du skal bare under til 3 km. Hvor meget er det? 6.000. Hvad siger jeg for en lille? Done.